Hello, Mrs. Johnson. This is student 397 million logging on. Ingen kultur, ingen social aktivitet. Det er det sølle Danmark, vi lever i nu. Men sådan behøver det ikke at være. Vi i Det Konservative går ind for, at Danmark får en større og rigere natur, og at vores kulturarv bliver bevaret. Vi ønsker desuden også at forbedre de offentlige institutioner, give børnene mere plads i skolen og give dem frihed til at lære. Derudover ønsker vi også at forbedre hospitalerne og give folket nemmere adgang til lægen. Vi i Det Konservative synes, at danskerne betaler for meget i skat. Derfor skal der lempes 40 milliarder kroner om året til borgere og virksomheder. Dette skal ske i årene op til 2020. Alt dette er altså vores 2020-plan. Vi danskere har ganske enkelt opbygget en alt for stor offentlig sektor, og bruger mange flere penge, end hvad vi har råd til. Stem konservativt.